Hej og velkommen til KingTips. I det her afsnit, der kommer vi sammen til at unboxe og teste det nye iPhone Dive Housing fra Oceanic. Oceanic, som har udviklet det her Dive Housing i samarbejde med Apple, er ikke en ny spiller på dykkerscenen. De har faktisk eksisteret siden 70'erne og udviklet en lang række af forskellige produkter til dykning. Heriblandt blandt andet deres Veo-serie dykkercomputer, som er op på version 4.0 nu. Siden 2022 har det så været velkendt, at Oceanic har indgået det her samarbejde med Apple, som vi først stiftede bekendtskab med på Apples lancering af deres Apple Watch Ultra, som altså også virkede som dykkercomputer. På den der skulle man gøre brug af Oceanics Dive-app, som de har udviklet i det her samarbejde her. Og det er så Oceanic, der ligesom har stået for hele den her dykkermodul på Apple Watchet. Den naturlige efterfølger til det er altså det her Oceanic Dive Housing, som virker til iPhone og altså gør brug af den her samme Oceanic Plus app. Det vil altså sige, at når du bruger det her Oceanic Dive Housing, så fungerer din iPhone altså ikke blot som kamera, men også som dykkercomputer. Det vi skal nu, det er at unbox den sammen, se hvad der følger med i sådan en æske her. Så prøver vi at downloade den her app, og så prøver vi at gennemgå processen sammen for, hvordan man faktisk gør det her hus klar til at tage sin iPhone med under vand. Så det der altså følger med her i, det er den her casing. Det er selve huset. Og nogle enkelte accessories, som har deres egen fine lomme heroppe. Hvis vi lige skal starte med at kigge på de her accessories, så er der altså tale om en håndledsstrap, et opladekabel til selve huset. Det er USB-C og en lille æske med reservedele. Reservedelene indebærer altså noget smørelse til O-ringene, en ekstra O-ring, en lille O-rings værktøj, og så nogle af de her små poser, man kan lægge ind i selve housingen, som altså hjælper med at fjerne en smule fugt, der må sætte sig på indersiden i forbindelse med kondens. Okay, så det første, vi skal have gjort for at få det her setup op at køre, er altså at gå ind på App Store på vores iPhone her, og så taste Oceanic Plus. Så finder man den her app her og trykker Download. Okay, nu har vi fået installeret, connectet og signet op i den her app her. Så det næste må være at finde ud af, hvordan vi får installeret telefonen i den her og får den startet op, så den faktisk er klar til at komme i vandet. Så som det lige ser ud, så ser det ud som om, at vi klikker ned på den store knap i midten hernede. Så er der lidt forskellige ting. Checkliste her, man skal tjekke, at flyfunktionen er slået til på din telefon, der er lige gjort. Bluetooth er tændt. Housingen er tilsluttet. Batteriniveauet for housingen er over 40%, batteriniveauet for telefonen er over 40%. Der er plads nok til, at man kan gemme noget. Så kan man sige, at jeg er rask og i form til at dykke. Før du går i gang, skal du sikre dig, at du arbejder i rene og tørre omgivelser. Det kan vi vist godt sige ja til her. Så bliver billedet lagt ned på siden her. Åbn for twistlåsen og tryk den orange sikkerhedslås ned, mens du drejer twistlåsen i urets retning for at åbne lågen. Det er twistlåsen ned, drej urets retning, og vi åbner lågen op. Åbn ventilhætten for neden. Der sidder altså den her ventilhætte her. Så er ventilen fri. Trykker vi på færdig. Bekræft, at vakuumhætten er åbnet. I fugtige omgivelser anbefaler vi, at du udskifter posen med tørremiddel efter hvert dyk. Så det er så i den her æske her. Der skal vi kunne finde noget af det her tørremiddel her. Så vi åbner sådan en her op. Vi installerer den her i rummet. Sådan der. Indsæt iPhone. Skub fjederholderen op og placer din iPhone ud fra nederste venstre hjørne. Luk lågen forsigtigt. Drej twistlåsen mod urets retning for at låse. Se efter, at O-ringen sidder korrekt i O-ringsrillen og er smurt. Bemærk, brug navigationspilene til at følge anvisningerne på skærmen.
så begynder den altså selv at bruge vakuumpumpen i den her og faktisk tryksætte det her hus fra indersiden af. Luk ventilhætten. Jeg er nødt til at sige, det gør mig en lille smule excited det her. Jeg har ejet mange lidt undervandshus indtil videre, både til kompaktkameraer, GoPros. Jeg har også ejet iPhone-huse osv. Og jeg har til dato aldrig set et hus, der selv kan tryksætte sig selv. Det er lidt sejt, synes jeg. Bekræft, at vakuumhætten er lukket. Vend på kontrol af forsejling, før du dykker. Tætningskontrol er i gang. Og så viser den altså på skærmen en lille timer, hvor den tjekker i 3 minutter, at den faktisk holder sin seal. Okay, det er lidt blæret det her. Hej Morten. Hej Mik. Så velkommen hjem fra Sjokker. Mange tak. Velkommen hjem fra Palau. Tak. Jeg håber, det var det så ud til at have været en fantastisk tur i hvert fald. Det var så fedt. Palau, den kan bare noget helt specielt med både over og under vand og al den forskellige artighed, der er derude. Og du havde fornøjelsen af at have vores Oceanic Dive Housing med på turen til at tage en masse billeder og ja, video. Jeg havde den med på alle dyk. Jeg tror, jeg havde 30 dyk, og den var med på hver et. Og jeg er meget imponeret over den. Fedt. Så vi lige starter sådan helt fra enden af i forhold til processen af at bruge den. Hvad var dine oplevelser sådan i forhold til hele det her med at montere sin smartphone i den og få den lukket og tryksat og alt det her? Jamen, jeg har jo været igennem en del forskellige housings tidligere og har lavet alle de fejl, man kan lave, tror jeg. Både flotte nogle telefoner og så videre. Så den her proces, som Oceanic har lavet, hvor man step by step kører det hele igennem, og der er auto, vacuum på den der, og du ikke kan komme videre uden at gennemgå alle trinene, det synes jeg var genialt. Nu gjorde jeg det jo 30 gange, når jeg skulle have min telefon i, og 30 gange, når jeg skulle have min telefon ud af den igen, så jeg har ligesom prøvet det, og det kører sgu bare. Jeg vil næsten sige, at du er jo ikke kan lave fejl ved den der. Ja. Hvad så derfra? Så har du haft den med i vandet. Jeg tænker, du har ikke haft flottet den nogle gange på turen her. Overhovedet ikke. Og hvad hedder det? Jeg lavede den op, inden jeg tog afsted, og har ikke lavet den op undervejs. Så, okay. Så den har holdt batteriet i 14 dage, og jeg tror, der er tilbage til 14 dage mere. Så du behøver ikke oplade den. Den bruger ikke særlig meget strøm. Okay. Så jeg puttet en af de her fugtposer ind i, da jeg startede, og har ikke skiftet ud undervejs. Nej, okay. Og der er ellers en ret høj luftfugtighed derude, så der altså måske... Men du har ikke nogen problemer med kondens? Der var overhovedet ikke noget med, den dukede eller noget som helst. Nej, okay. Så 29 grader og høj luftfugtighed, så det var også fint. De opfordrer jo til, at man måske skal skifte den oftere, men ja. Det gjorde jeg ikke, og det fungerede i de 14 dage. Så. Ja, okay. Ah, fedt. Hvad var din sådan oplevelse i forhold til at bruge den så, altså sådan billede- og videomæssigt? Og... Jamen igen, virkelig let at bruge, og alle funktionerne fungerede. Meget, meget brugervenlige, synes jeg. Mm. Du kan sætte den på en del auto-muligheder, som var det, jeg brugte mest. Det synes jeg fungerede let godt. Kvaliteten, man får ud af det, er jo så også afhængig af den iPhone, man sætter i, kan man sige. Man kan jo bruge alt helt ned fra den starter fra iPhone 6 eller sådan noget i den stil, og helt op til de nyeste iPhone 6, så det, ja. det er egentlig det, der er det mest afgørende for, hvad for en kvalitet man også ligesom får. Jeg havde en 14 Pro Max, eller hvad den her nu hedder, ja. Så det er jo en fornuftig kvalitet kamera, der er i, og har jo både vidvinkel og de forskellige ting i, så, ja. Så det hedder det. Prøvede du at bruge alle de tre forskellige kameratyper, der sidder i? Den hedder, 0,5, 1, 2, 3, jeg kan måske også hedde 4, 2, 3. Ja. Jeg brugte 0,5 ret meget, ja. Fordi der går den ind og ikke fokuserer. Når jeg brugte 1'eren og skulle have den på noget, der var tættere på, så nogle gange så fangede den partikler i vandet. Hvis jeg tog 0,5, så blev det væsentligt bedre. Fokuserede den på de hajer, der var langt væk. Ja. Medmindre der var noget, jeg skulle have, ikke makro med noget, så brugte jeg 1'eren. Jeg synes, det var svært at bruge, når jeg zoomede ind med 2 og 3, så er det fandme svært at holde den stille og få noget godt ud af det. Jeg prøvede et par gange, men generelt så var det 0,5 og 1, som var de to
to kameraer i brugte. Ja. Så er der en masse andre features, man sådan ligesom får med, når man bruger det her. Der er noget indbygget dykkercomputer og alle sådan nogle ting. Har du haft den her subscription på, da du har brugt den? Ja, jeg tilkøbte sådan en måneds subscription på den der, for at ligesom prøve de forskellige funktioner af. Ja. Der er jo helt dykkercomputerfunktionen, som jo giver nogle lag på din logbog, hvor du kan se, hvilken dybde og hvornår på dykke du har filmet de forskellige ting. Den giver selvfølgelig også en reel dykkercomputer i den. Mm. Jeg vil aldrig bruge den som en primær dykkercomputer, men som en backup dykkercomputer, eller som for at give nogle ekstra lag på din viden til din film og din video osv., ja. Så synes jeg, det er fint at kunne sammenligne lidt med min normale Garmin-computer og så se, hvad det var på hinanden og hvordan de lå i forhold til hinanden. Ja. Men selve computerdelen, for mig var det bare sådan en ekstra, jeg ved ikke, kalde det gimmick i den der. Men i appen, i den betalte udgave, er der også den her med Auto Color Correction, som jeg brugte en del efterfølgende at gå ind, og du kan faktisk godt gøre en, hvor du gør det live, under vandet der, den synes jeg ikke fungerede perfekt. Jeg synes, den blev meget flimret i forhold til forskellige dybder. Ja. Men så kan du gå ind og putte dem ind i den bagefter, okay. Når du har filmen der. Og så kan du enten selv justere på den, eller bare lave sådan en auto, hvor den giver et bud på, hvordan den kunne se ud. Og jeg synes sgu, det var for sådan en som mig, der ikke, ligesom dig, elsker at sidde og nørde alle de her, korrigere tingene, så gav den fjerne de her blå billeder og film, og gav sådan et meget naturtro indtryk af det der, hvor jeg tidligere brugte andre apps til at lave den. Så ligger det inde i den betalte udgave, så du hurtigt og nemt har det på telefonen og kan ændre det hele og kan uploade det til Instagram eller hvordan du nu vil bruge din film. Det er smart. Det må jeg prøve at lege lidt med næste gang. Altså, jeg valgte jo faktisk bare at køre med den uge der, uden nogen subscription på. Altså, bare for at prøve at se, hvad får man egentlig lov at bruge den til, hvis man ikke er interesseret i at gå og betale for den månedligt. Man bliver ikke snydt for noget sådan rent hardware-mæssigt jo. Altså, man kan stadig bruge sin housing og så videre. Man får ikke hele den der, som du siger, dykkercomputer-funktionen der. Man er nødt til at vælge den, der hedder måler, som er sådan en lidt underlig oversættelse for, at det er nok bare en gauge-mode, ja. Basically, ligesom på ens dykkercomputer. Jeg tror, de kalder det snorkeludgaven, gør det ikke det? En snorkeludgave, en dykkerudgave. Jo, præcis, men når du vælger den på den der, så står der bare enten, jeg tror, der står enten computer eller måler. Ja. Og du har scuba og måler. Ja, scuba og måler, ja. Det er sådan, det er. Ja. Hvilket er sådan en lidt spøjs, virker som en Google Translate-oversættelse. Yes. Ikke? Men den der måler, den giver dig jo så bare tid og dybde. Og så kan man ellers bare bruge kamerafunktionerne på lige vilkår med den anden version. Så det er mere noget af alt det der lidt ekstra ting, der er med på. Ikke? Og den fungerer stadig super fint som kamera under vand og så videre. Altså, så der er ikke noget, man bliver snydt for der. Det er lidt mere de der smart features, som du også nævner der. Ikke? Ja. Subscription kan du jo vælge jeg valgte at tilkøbe en måned for 79 kroner. Så har jeg den lige de der 14 dage på lav. Ja, præcis. Ellers kan det koste et eller andet 690 for et år. Hvis man kun bruger den på en årlig dykkerferie, så er det jo lidt tosset. Så der kan man vælge, hvis man vil have den, og man bare lige skal tilvælge den der, når man er afsted. Ja. Ja, det giver god mening. Der er også et eller andet praktisk i det der med at få vist sin tid og dybde på skærmen på ens kamera i det hele taget. Ikke? Fordi at man kan godt have en tendens til, når man bliver revet med under vand i forhold til at filme og tage billeder og sådan nogle ting, at man faktisk bliver lidt mere uopmærksom på sin egen dykkercomputer. Ja. Så selvom det ikke skal være ens primære computer, så det der med faktisk at have det displayed på der, hvor ens fokus er, det gør også, at man faktisk er mere opmærksom på den. Jeg havde to gange derude. Den ene gang, hvor jeg lå fokuseret på en manta ray, der lå under mig og lå på den der. Og du ved, man har det der med bare at synke ned efter. Og der var altså rart lige at få informationer efter det, ja, den giver der faktisk en dybdealarm og forskellige ting, når det er. Og det samme var også på et af dykkene, hvor der var to tyrehajer, hvor vi også bare gik dybere og var på nitrox og ligesom skulle holde øje med, hvor dybt kan vi egentlig gå, hvor du bare har med at synke ned i det blå. Men der giver der nogle alarmer, så hvis du skal filme og samtidig lige skal tjekke computeren, Ja, så mister man sit shot, ikke, hvis man skal til at prøve at bakse med kameraet og kigge på computer så samtidig. Så der er noget funktionelt i det, der selvfølgelig giver mening på den måde, og man kan følge med på skærmen. Det er også en klassisk ting, det er med rigtig mange undervandsfotografer, jeg kender, der på deres store kamera rigs, der faktisk har købt en lille depth gauge eller en billig dykkercomputer, som de lige har monteret på armen der på den, så man faktisk ikke behøver at fjerne øjnene fra skærmen, når det er, ikke? Altså. Det er en smart feature, men den får man også selv uden subscription. Jo. Der skal du bare selv være opmærksom på de tal, der ligesom står der. Ikke? Ja.
kan man sige, hardwaren, den, jeg synes, den fungerer sindssygt godt, og softwaren i forhold til den proces med at komme på den der, så har der været nogle opdateringer undervejs, og jeg tror, der kommer en del flere opdateringer ud i fremtiden, så det fede er jo, at hardwaren er helt perfekt, og softwaren fungerer godt. Jeg oplevede to gange på de 14 dage, jeg var afsted, hvor den ligesom stallede, og jeg ikke kunne komme videre med den der, så jeg var nødt til at slukke min telefon og starte den igen, før jeg kom ind i Oceanics app. Ja. Og det var håber, det pådykkende, eller var det? Nej, det var før. Det var inden, ja. Jeg overhovedet, når jeg skulle have den i huset, så stoppede den bare. Og det skal den selvfølgelig ikke. Den skal ikke crash på den måde. Det skete to gange på 14 dage ud af 30 dyk, hvor jeg sad under briefingen og var så nødt til at slukke for den og starte den igen. Ja. Så det var ikke noget stort problem, men det skal selvfølgelig, rettes, ja. så det ikke bliver et problem. Jeg havde samme oplevelse på turen også, der jeg havde også faktisk to gange, hvor den ikke når længere end Oceanic-logoet i starten, når man prøver at starte appen, ja. Og så kræver det lige at fik genstartet også. Altså, som du selv siger, det er nok en børnesygdom med den der app, og man kan jo håbe på, at den nok forhåbentlig forsvinder i en software-update inden længe. Så har den jo i hele den proces, som skal igennem, skal man tjekke, at der er sige ja til, at der er nok batteri på tjekkeren for en, at der nok batteri på telefonen, ja. Og der er nok læringsplads på telefonen. Og det er jo sådan noget, hvor jeg tidligere har oplevet at komme ud, og så har der ikke været nok læringsplads på den. Og det er jo faktisk det, man nok skal være opmærksom på, at hvis du vælger at optage i 4K eller et eller andet, altså så suger den jo gigabyte lynhurtigt. Ja. Så man skal altså have noget plads på sin telefon, inden man tager ud og rejser, og man skal finde en eller anden måde at liste af på, fordi hvis du er ude et eller andet sted, hvor du ikke kan lægge det op i skyen eller et eller andet, så skal du finde ud af, hvordan tapper du det af. Det fede ved det her var jo, at når du kommer op, så kan du allerede gå ind og se med det samme på din telefon efter dykket, mens du sidder og drikker en kop kaffe bagefter, lige at få slettet alle de der videoer, der bare er lort. Ja. Beholde de der fem, der var gode, lige klippe dem til, og så har du allerede smidt alt det væk, som man ellers efterfølgende skulle bruge lang tid på at sidde og kigge igennem. Så jeg synes rimelig hurtigt, man kan få sorteret i det, så du kommer hjem med 100 gode film, i stedet for 1000 film, hvor du skal finde de der 100 gode ud af det der. Ikke? Ja, præcis. Men absolut, den der læringsplads. Jeg er sikker på, at der var en fisk her engang. Selve setup'et, der valgte jeg at sætte det på en tray. Jeg synes, det giver en god stabilitet at kunne holde sådan der, ja. eller hvordan man dykker med det der. Det giver mulighed for at montere noget videolys på, som jeg med på nogle af dykkene. De fleste havde jeg faktisk uden videolys. Men giver en stabilitet. Claus, der med på turen, havde også en med, og havde den i en håndledsrem og så videre. Ja, for mig bliver det lidt shaky at have den hængende, og slår man den ind i noget. Så her kan man lige klikke den fast på sin vinge, og du har en god stabilitet i den der, om du vil have den på den ene led eller anden led. Så jeg synes helt klart, at en trade, det var... Det giver helt sikkert noget stabilitet. For mig der er det den der med, at hvis jeg skal have sådan en her med kontra mit store kamera, så er det på grund af hele ideen i, at det er så småt, og jeg faktisk kan have den i min våddragslomme. Altså, ja. Så jeg valgte ikke at have noget tray med til den, og jeg synes faktisk, at formfaktoren på den her gør, at man faktisk får en okay stabilitet i den kontra for eksempel, når man prøver at filme med et GoPro, bare sådan håndholdt, det bliver altså sådan lidt... Jamen, klar, det er altså lidt svært at frame op. Den har noget tyngde i sig selv. Ja. Noget af det, der også synes, som jeg lagde mærke til, hvor jeg sådan tænker, okay, det her det er fedt, kontra for eksempel GoPro, eller hvad der nu ellers måtte være konkurrenten til det, det er også det her med, at man får den der store skærm. Ikke? Altså faktisk ikke engang mit store kamera-setup har så stor en skærm, man kan kigge på, mens man filmer. Du kan hele tiden se. Altså bare, ja. Det er bare fedt. Du har hele mantan med, eller du har hejerne med i, eller du har din body med i. Det er tydeligt at se på, du skal ikke ind og... Nej, lige præcis. Det er ikke sådan en lille monitor, man prøver at kigge med på. Altså. Men hvis du kun dykker med den, og ikke har de store setup, så synes jeg, at det er stadigvæk er handy at have med i. Ja. Ligesom er beskyttet inden for en ramme også, så for mig så er det alt rigeligt til mine behov. Jeg synes faktisk, det har leveret nogle rigtig flotte film og billeder derudefra. Der var faktisk flere på turen, der lå med nogle store kamera-settings, der sagde, okay, altså, hvorfor ligger jeg med det her, hvis du kan få de der film ud af den der skide iPhone der. Ja. Så jeg synes, det leverer en god kvalitet, når man tænker på, at det er en iPhone, du ligger og filmer med. Mega fedt, at du har lyst til lige at komme og dele nogle af dine oplevelser med den her Oceanic Dive Housing. Det lyder på dig som om, at den kommer med på de næste par ture også. Så jeg tænker, at vi fortsætter med at teste den, og
tjekke efter, og vi kommer forhåbentlig også med en fremtidig kingtips, når der kommer nogle nye software-updates til dem, og måske nogle flere features. Det bliver helt sikkert min trofaste følgesvend, og sikker på, at der kommer de her software-updates, hvor den hele tiden lige bliver en del bedre. Ja. Hardwaren fungerer hardwaren er rimelig meget, som den skal være. Ikke? Så videre det, så med nogle små justeringer, jamen, så bliver det verdensklasse. Fedt. Tak for det, Morten. Velkommen.